Yo, yo. Mama Rala in the house. Sådan at du vil knalde og kalde på det. Publikum som Maximus sæt dig ned og lav en masse så fed, at det ikke kan blive ved. Og min lille fætter, når du vil knalde og kalde på både tykke og smalle, så må det ikke snurre i deres skalle. De bliver så forvirret med så mange ting og alt for meget bling bling. Så hvis du er fling, så brug din hjern og lad være at blive for fjern. Husk hvad du har på dit hjerte der, så kan folk ikke lade være med at kigge på de ting der, som du har lavet på din præsi der. Og de vil bare have mere. Ja, de vil bare have mere. Og de vil bare have mere. Brug præsi, men få ikke stress i. Brug præsi, men få ikke stress i. Jeg siger dig, brug præsi, men få ikke stress i. Walla præsi. Walla walla præsi. Walla præsi. Og du skal give den sul, og nej, ikke uden hul. Hold din fokus, og ikke for meget fokus fokus, jeg siger dig. Det bliver så forvirret med så mange ting og alt for meget bling bling. Hvis du er fling, så bruger du din hjern, og lad være at blive alt for fjern. Husk hvad du har på dit hjerte der, så kan folk ikke lade være med at kigge på de ting der, som du har lavet på din præsi der. Og det vil have mere. Ja, det vil have mere.